Hej alle sammen. Jeg hedder Steffen Rasmussen, og jeg sad forleden aften og kunne faktisk ikke sove. Og det endte med, at de sene nattetimer blev brugt til at sidde og skrive tanker. Nærmest som sådan en lille form for tale. Men essensen var simpelthen, at lige snart så er der politiske afgørelser, der skal finde sted, fordi at den såkaldte ydelseskommission skal fremlægge deres forslag omkring, hvordan fremtiden på beskæftigelses- og kontanthjælpsområdet skal se ud. Og det er ret banebrydende, det er ret vigtigt, fordi som de fleste fagfolk og mennesker, som er i systemet, pårørende og forskere vil kunne sige, så er systemet i dag simpelthen ikke indrettet, som det burde være. Der er for mange mennesker, der lider under noget system, som ikke helt fungerer i overensstemmelse med de borgere, det handler om. Og noget af det, jeg har tænkt rigtig meget over, som er det, der har fyldt her, det er, hvordan løser vi det? Fordi i dag har vi en enorm problematik i, at vi er delt op på politiske fløje, som har hver deres ret særprægede, hårdkogte løsninger. Og i og med, at der ikke er nogen, der mødes som et kompromis, så går det galt. Men jeg tror, jeg har fundet et kompromis, og en tilgang, som jeg håber, måske faktisk kunne være en del af fremtidens løsning på kontanthjælpsområdet. Så, jævnt for det, jeg har skrevet, så har jeg simpelthen skrevet, at kære folketingspolitikere, Peter Hummelgaard og alle jer mennesker, som arbejder på fagområdet, og alle de mennesker, som er tilknyttet systemet, jeg mener at have fundet en tværpolitisk og fagligt funderet løsning på et velkendt problem, som måske og forhåbentlig for første gang kan få os videre i en fastlåst situation, som alle har forskellige og desværre oftest forkerte løsninger på. Og for at nå dertil, der vil jeg gerne lige skubbe de her velkendte 2020-emner til side, altså corona og amerikanske valg. Det skal til side for en stund, og så skal vi simpelthen tale om det emne, som berører mange tusind mennesker. Nemlig et paradoks af de helt store. Og det her er en af kernerne. Den danske beskæftigelsesindsats inden for kontanthjælpsområdet er nemlig et enormt paradoks. Det vil sige, at det modsiger sig selv. Så hvis man nu går direkte til kernen og stiller spørgsmålet, hvilken rolle har et jobcenter? Er det en beskæftigelsesrettet rolle, eller er det en social rolle? For det er nemlig her, der opstår et utroligt spændende, men også enormt frustrerende kompleks og paradoks. Fordi kan de her to ting fungere hver for sig? Og svære endnu, kan de fungere i samspil? Nu skal jeg forklare. I Danmark der er vi jo så heldige, at vi har et sikkerhedsnet. Vi har faktisk forskellige former for det, og det betyder, at når vi mister et arbejde eller træder ud af uddannelsessystemet, så har vi et net under os. Det er noget, vi aldrig skal tage for givet, og noget, som de fleste dele af verden vil være stærkt med sundt. Imens så kan mange bevidne, at det selv samme sikkerhedsnet, som vi bruger så mange midler og ressourcer på at bevare og udvikle, det også kan blive selve årsagen til, at en tilbagevenden til arbejdsmarkedet eller uddannelse enten udskydes eller helt forsvinder som mulighed. Simpelthen fordi man får det dårligere af det system, der skulle hjælpe en. Det er jo ikke noget nyt det her. I mange år der har man lavet reform på reform inden for området. Og hertil har man så øget udgifterne til de ret ekstreme 13 milliarder årligt, som vi bruger i Danmark. Men lige godt har det hjulpet. Og det ville nu egentlig ikke have været så svært at forudse, hvis blot man havde haft lidt mere tilgang og indsigt i forskning eller blot menneskets væren og væsen. Så jeg lige kan slå fast fra starten, i den her debat, der er der faktisk ikke rigtig plads til personlige holdninger og overbevisninger. Og der er i virkeligheden meget, meget lidt at diskutere. Fordi vejen til at skabe en bedre og billigere beskæftigelsesindsats, som passer på både borgere og medarbejdere, den er allerede ret tydelig, og den er baseret på fakta, på forskning, på ret omfattende evidens, og på en eller anden form for indsigt og dannelse, altså forståelsen for mennesket. Og for at kunne vise den vej, så skal vi omkring en række punkter. Hvis vi tager det her paradoks, vi kan prøve at forklare det. Hvad er et jobcenter? Det ligger ligesom i navnet, at beskæftigelse er i fokus. Men som en leder af et jobcenter i Jylland engang sagde, han sagde, jeg er ikke interesseret i at ansætte socialrådgiver som sagsbehandler. Vores arbejde er beskæftigelse, ikke socialt arbejde. Og lige her, der finder vi så den her alt overskyggende overbevisning. Jobcenters fokus, det er beskæftigelse. Og hvis vi i den kontekst sorterer modtagerne af dagpenge fra, altså i den her kontekst sorterer modtagerne af dagpenge fra,
og ser på jobcenteret med fokus på kontanthjælpsmodtagere, så bliver paradokset tydeligt, fordi jobcenterets rolle er en beskæftigelsesrettet indsats. Imens så vil vi nok ikke lede særlig lang tid blandt modtagere af kontanthjælp for at finde ud af at finde mange, som har det svært. Mange har nogle ret komplekse problemstillinger og nogle ret voldsomme problematikker. Og det er tit årsagen til, at man overhovedet er på kontanthjælp. Så her ser vi altså, at der er mange mennesker, som har brug for det, der så er en social indsats for at komme videre tilbage mod uddannelse eller arbejde, hvis det er det, de skal. Men jobcenteret bygger på beskæftigelse. Og her opstår så paradokset. Beskæftigelsesindsatserne og dermed jobcenteret i sin nuværende form forsøger nemlig at være begge dele. Her kan man få en række forløb, som sørger for borgerne i beskæftigelse, ved for eksempel at lave en række indsatser eller forløb, som så har et socialt aftræk. Men hvad sker der, når de her to indsatser de taler imod hinanden? Ja, så opstår der netop en af de 100, måske 1000 af tilfælde, vi oplever år efter år. En social indsats, den kræver relationer, tillid, tid og omsorg. En beskæftigelsesindsats bygget på den nuværende tilgang om ret og pligt, den kræver noget andet, nemlig et pres, nogle møder, sanktioner og ydelser, som bevæger sig nedad. Og derfor så vil det ofte ikke kunne arbejde sammen med de sociale indsatser. Hvis man skal være helt konkret, så kan man spørge, hvad sker der i det øjeblik, at den sagsbehandler, som skal være den gode relation, som skal udvise omsorg, også bliver sagsbehandleren, som stiller krav med trussel om eksempelvis en økonomisk sanktion, hvis man ikke møder op til et møde. Og hvis man stiller det krav til et menneske, som fysisk eller mentalt ikke kan leve op til de her krav, ja, så kommer det paradoks. Det kan være svært for medarbejderne at skulle have to roller på samme tid, og det kan være svært for borgerne at forstå det her, og det kan i bund og grund bare ikke fungere. Og det er derfor, vi ser, at systemet hele tiden er under kritik og under pres. Så når det her paradoks så kommer, det her øjeblik, hvor jobcenteret, dens beskæftigelsesindsats, ved to forskellige ting, som taler imod hinanden, hvad vægtes så højst, beskæftigelsen eller det sociale? Netop det her paradoks, det er en af de primære årsager til, at den nuværende beskæftigelsesindsats, den aldrig vil kunne opnå den ønskede effekt. Den vil dermed blive for dyr, den vil blive for bureaukratisk, for tung, og den vil mangle de resultater, vi ønsker fra den. Sideeffekterne, det er, sagsbehandlerne får alt for tunge sagsstammer, altså de har for mange mennesker, de skal hjælpe. Det giver stress, det giver manglende overblik, og det giver dårlige relationer. Det gør også, at der er borgere, der ikke føler sig hørt, der føler sig kastet rundt, og det gør, at der er nogle ledere, der er nødt til at tage nogle beslutninger, hvor de nogle gange glemmer deres egen menneskelighed. Eksempelvis, som vi så for nylig i medierne, når man tvinger medarbejderne til at spare en masse penge, som simpelthen kun kan gå ud over borgerne. Det er lidt ligesom, man kommer til at lave et system, hvor man godt som borger kan føle sig som David mod Goliat, men uden chance for en sejr. Og hvis vi så lige, inden vi kommer til det her konkrete forslag, jeg har arbejdet med, så skal vi lige tage en historisk udvikling, fordi i december 2019, der afholdt jeg en konference under navnet Fremtidens Kontanthjælp op Christiansborg. Den er senere også udkommet som bog med forskellige bidrag. Men blandt de her spændende oplægsholdere, der var der en, der hedder Magnus Hansen. Han er lektor på RUC. Og han fortalte om moralerne bag kontanthjælpen på beskæftigelsesindsatsen. Forstået som, hvordan tilgangen til området har udviklet sig historisk set, og ligeledes moralerne bag de forskellige tilgange til kontanthjælpsområdet. Og han skrev så også til den her bog, vi udgav efter, og i hans kapitel under samme navn, Kontanthjælpens moraler, der er en vildt interessant pointe. Og det er nemlig, at siden 1990'erne, der har centrum for mere eller mindre alle reformer på kontanthjælpsområdet været at køre kontanthjælpssystemet mere aktivt. Så med reformer i 93, 97, 2002, 2005, 2010, 2012, 2013 og 2015, der har der igen været noget paradoks, nemlig at hver eneste reform har erklæret kontanthjælpssystemet for nu at være mere aktivt, mens den næste reform, man så har lavet, den er blevet retfærdiggjort ved at sige, at systemet er for passivt. Man har altså lavet alle de her reformer, og hver gang har man sagt, at det at være på kontanthjælp, det er for passivt, det skal gøres mere aktivt, så man laver en reform og siger, at nu er det aktivt. Men hver eneste gang, man laver en ny reform, så er det samme argument.
Så hvornår bliver det aktivt nok? Det betyder, at kontanthjælpssystemet er blevet mere og mere hårdt at være en del af, og kravene er så tunge, at som en af de unge mennesker, jeg mødte, da jeg arbejdede hos Fundamentet i Aarhus, sagde, hun sagde, man skal være enormt ressourcestærk for at overleve kontanthjælpssystemet. Og sådan skal det jo ikke være. Der opstår nemlig en grundlæggende og lidt forfærdelig ironi i det. Vi har udviklet systemet med en præmis om at gøre systemet mere aktivt, sænke ydelserne, øge brugen af sanktioner og have mere nyttearbejde, mere pres og lidt mindre tillid til dem, der er uden for arbejdsmarkedet. Men hvad er der evidens for kontanthjælpsområdet? Rent faktisk er det jo det stik modsatte. Så lige meget hvad du mener, hvilket parti du tilhører, så har du taget fejl, hvis det her er din tilgang. Det er jo ikke kommunerne. Det er fakta. Så vi har altså ikke bare verdens dyreste beskæftigelsesindsats. Vi har også bygget den på det stik modsatte af, hvad forsøg, forskning, adfærdsvidenskab og projekter fra ind- og udland viser. Jeg hørte engang en fra Liberale Alliance i Aarhus sige, at vi ved jo, at pres det virker på kontanthjælpsmodtagere. Og nej, det er lige præcis det, vi ved, der ikke virker. Man har en lille bitte positiv indikation i forskning på, at dagpengemodtagere, at der kan det betale sig at give lidt pres. På kontanthjælpsmodtagere, der er det helt modsatte. Der er en negativ effekt af det. Nå. Jeg har egentlig skrevet ret meget, og jeg har lyst til at læse det hele. Men det er måske irrelevant lige nu, fordi det, jeg egentlig gerne vil fortælle om, det er det forslag, jeg har. Noget af det, jeg havde skrevet om, det var, at jeg har siddet og lavet noget research det sidste års tid, fordi jeg har arbejdet på en bog om jobcentrene. Og der lavede jeg en rundspørg i Danmark blandt sagsbehandlerne på jobcentrene, hvor jeg spurgte, hvad er din primære rolle som sagsbehandler? Det, der var interessant, var, at de her svar var ekstremt forskellige. Jeg spurgte også, hvad deres titel var. Og det, der også er interessant her, er, at fra jobcenter til jobcenter, der er en sagsbehandler noget forskelligt, en jobkonsulent er noget forskelligt, en jobrådgiver er noget forskelligt. Så i en kommune kan du have noget, som betyder én ting. Flytter du, så betyder det noget andet. Samtidig, når du så spørger de mennesker, der arbejder der, hvad er din rolle som sagsbehandler eller som jobkonsulent, så er det overraskende forskelligt, hvad de når frem til. Og det betyder jo også, at du ikke er sikret det samme møde, afhængig af hvor du er eller hvem du møder som borger. Det betyder, at der er en enorm forvirring. Hvis jeg har en virksomhed, og jeg har 10 ansatte, og de er ansat til det samme, så duer det jo ikke, hvis du kommer og spørger, hvad I er ansat til, og der kommer 10 forskellige svar. Og det er en af de mange ting, som gør, at det kan være lidt svært os som medarbejdere nogle gange. Men hvis jeg skal springe over en masse, så vil jeg gerne hoppe over til det, som i virkeligheden er mit forslag, som er min løsning. Og den udspringer selvfølgelig af 4 år, hvor jeg har siddet og arbejdet på indhentning af forskning og viden, skrive bøger, og inden da 4-5 år, hvor jeg var leder ved et sted, hvor der kommer sårbare udsatte mennesker og beder dem hjælp. Så det er al den her praktiske viden, funderet sammen med forskning og evidens, sammen med alle mulige meget klogere end mig, mennesker meget klogere end mig, som jeg har arbejdet sammen med. Og det er resulteret i det her, som gik op for mig. Så hvis man tager 5 punkter inden og siger, at noget af det, vi ved, som vi så kan binde over en løsning, det er for det første, relationer virker. Ikke et kort møde med en sagsbehandler, men en god, tillidsfuld relation. Det giver virkelig en god mening. Fordi hvis du forestiller dig, at en af dine nærmeste bliver syg eller dårlig og har det rigtig svært, eller er i deres livs krise, hvad har de så brug for? Har de brug for et møde en halv time? Og en masse lovbreve, som fortæller, hvad der sker, hvis ikke de møder op næste gang, de skal snakke sammen. Eller har de brug for daglig omsorg og nærvær? Det er det, folk har brug for, når de har det svært, men det systemet er ikke bygget til. Og det er også forståeligt nok. Noget andet, vi ved, er, at folk, som faktisk har fået det så dårligt, at de har valgt uddannelse eller arbejde fra, de er sjældent et sted mentalt eller fysisk, hvor unødigt pres gavner. Tværtimod vil de fleste af os vide, at hvis vi bruger pres og trusler over for dem, som har det rigtig svært, så reagerer de oftest med at få det værre. For det tredje, de danske kommuner, som faktisk igennem årene har investeret i langt flere sagsbehandlere, så man har færre sager per person, og som har investeret i mere tillid på beskæftigelsesområdet, de har alle haft et stort millionoverskud på investeringen. Så hvis man går til det her så på et eksempelvis borgerligt økonomisk standpunkt også, så kan det betale sig at stole på folk og få sagsmængderne ned. Så det giver ikke kun menneskelig mening, det giver også økonomisk mening. For det fjerde, vi ved også, at nogen simpelthen ikke kommer videre uden den rigtige støtte.
Så en passiv placering over mange år, det vil heller ikke være vejen frem. Der kan vi tale om kulturelle forskelle hos mennesker, og man kan ikke holde skjult, at hvis vi bare satte alle på kontanthjælp ned og sagde, nu lader vi dem være, så er der nok også nogen, der vil blive der i alt for mange år. Og så er der noget af det vigtigste, var jo, at vi har haft den her epidemi, vi har haft den her nedlukning, hvor at man jo har lukket ned for rigtig mange af de ting i den aktive beskæftigelsesindsats. Har det kunne betale sig? Det har det vist sig. Har medarbejderne synes, det var en god idé? Det har det vist sig. Har borgerne udtrykt, det har været bedre? Det har det vist sig. Så vi har allerede de første resultater fra et kontanthjælpssystem med mindre pres og mere tillid. Nå. Men det der så er essensen er, at vi ved, at ja, for nogle er en praktikplads det rigtige. For andre, som bliver dårlige og kommer på kontanthjælp, så har de brug for en periode til at bygge sig op igen, så de kan komme ud på arbejdsmarkedet. Og lige præcis i det tidspunkt, der dur du ikke, du møder et system, der presser dig til at få det værre. Så, igen så blander jeg over min ting, men her kommer min løsning så. I mine øjne, der er det vigtigste i kampen for en sag også at kunne nå i mål med den her sag. Det vigtigste er altså ikke at stå fast et sted, hvor ingen længere lytter, og dermed ikke kan hjælpe nogen. Eksempelvis har vi folk, der snakker om borgerløn, og det kan de sådan set godt gøre, men det kommer ikke til at ske, som er formålet lige nu. Selvfølgelig skal vi kunne have debatten, men hvis vi venter på sådan en løsning, hvis man tror på den, så er der en masse mennesker, der ikke får hjælp i mellemtiden. Så hvad gør vi så? Et kompromis, hvor de politiske mastodonter, de lytter til videnskaben. Det er det, vi har brug for. Imens de politiske yderfløje, de lytter til behovet for at mødes på midten. Det må være vejen frem. Og den her vej frem, den har jeg døbt restitutionsforordningen. Det lyder meget tørt, men det handler om restitution, og det er en forordning. Restitutionsforordningen, det er et forsøg, som kan implementeres i den eksisterende beskæftigelsesindsats. Med udgangspunkt i den viden, vi har om, hvordan mange bliver mere syge af kontanthjælpssystemet, og derved får forlænget deres varighed på offentlige ydelser, så har den her forordning tre overordnede fordele. For det første, restitutionsforordningen er en måde at nedbringe arbejdsmængden på jobcentrene, passe bedre på de mennesker, som er syge, og da man fra forskning kan forvente en nedbringelse af antallet af mennesker på overførselsindkomst, kan man så også forvente, for det tredje, en besparelse til kommunekassen og statskassen. Så hvad indebærer den her restitutionsforordning? Den indebærer, at de første 18 måneder af ledighed på kontanthjælpsområdet er risikobetonet. Risikobetonet er den forstand, at for meget pres, sanktioner, dårlig relationsdannelse og mistillid til systemet kan forværre og dermed forlænge ens forløb i systemet. Det er ikke en holdningsbetonet erklæring, det er sådan set faktuelt. Restitutionsforordningen lægger dermed op til at øge tilgangen til uddannelse og arbejdsmarked ved at forvente en restitutionsindsats fra borgeren på offentlig forsørgelse. I den her periode, der kan man få møder, men det er ikke et lovkrav, og et fravær for møder udmøntes ikke i sanktioner. Det giver mulighed for, at de, som har brug for et aktivt forløb med en sagsbehandler, og hvor vejen eksempelvis er praktikker, arbejdsbundet og lignende, de kan få det. Mens de, som har brug for ro til at lande, få en tid hos en terapeut, få kropslig behandlingsforløb eller andet, kan få det, uden at skulle få fysisk eller psykisk unødvendig pres fra mødeindkaldelser, lovtrusler og lignende. Sagsbehandleren får herigennem også mulighed for at indgå i mere indholdsrige forløb og relationsdannelser, da borgeren aktivt har tilvalgt dem. Ud fra eksisterende litteratur og forsøg og forskning, kan man forvente, at en større andel end nu af de ledige i de første 18 måneder vil vende tilbage til arbejdsmarkedet eller uddannelse. De, som endnu er ledige efter 18 måneder, har herefter ordinær pligt til de eksisterende indsatser, herunder møder, som sigter efter at lave en plan. Vi snakker altså ikke om kontanthjælp uden modkrav eller borgerløn eller noget lignende. Vi snakker om en periode, som er videnskabeligt bevist, vil få flere tilbage i arbejdsmarkedet og på uddannelse. Efter den her periode, så ryger man over i det, man siger, de aktive normale krav. Nogle vil stadig skulle have en førtidspension, som der er i dag, men vi giver folk en periode til at lande og selv finde vejen tilbage, uden at bruge en masse unødvendige skattekroner på det. Jeg kunne godt have lyst til at holde et særskilt oplæg om ressourceforløbene. Noget, man både som praktiker og forsker ikke er i tvivl om, har ramt helt ved siden af. Også med de nye tiltag. Selv med de nye tiltag er der ikke blot de reparationer i forløbene, man kunne ønske sig,
men der er til gengæld en helt ny omgang af større problemer end før. Blandt andet det her hårdnakkede fokus på erhvervsrettet forløb for de, som har det sværest. Jeg vil derfor selvsagt ønske, at ressourceforløbene helt udblev, men det er der nu engang ikke politisk vilje til, og derfor skal vi gå en anden vej. Som mennesker, der kan jeg godt forstå, at det kan være svært at lave den rigtige lovgivning af embedsværket og politikere, som aldrig har oplevet at være i systemet, og som måske er så ressourcestærke, at de slet ikke kan forestille sig at være på kontanthjælp. Det gælder også mange af lederne rundt omkring kommunerne, som implementerer på vegne af lovgivningen, og som jo dermed implementerer tilsagsbehandlere og borgere, hvis hverdag de ikke helt har den samme indsigt i, som de måske burde. Man kan altså ikke løse alt på én gang. Det er sådan set det primære. Men det man kan gøre, det er at forsøge at få det politiske system til at erkende deres respektive fejl og benytte sig af fakta, praksis og ønsket om positive forandringer til at mødes noget nyt. Og det nye her, det er en restitutionsforordning. Vi kan også kalde det en recovery-periode. Hermed giver man ikke afkald på den ordinære ret og pligt, som er så vigtig hos størstedelen af det politiske liv lige nu, men man imødekommer viden og fakta frem for egne overbevisninger, imens man sparer samfundet for unødvendige udgifter, for unødvendig bureaukrati og passer på både medarbejdere og borgere, som har det svært. På den anden fløj, der giver man heller ikke afkald på ønsket om, at man møder mennesker med mere tillid og mindre bureaukrati. Men man accepterer, at man giver folk en periode med den fornødne ro, og herefter accepterer, at de, som ikke har haft nogen form for bevægelse, får en ekstra hånd til at tage de næste skridt, eller en afklaring på, om det ikke er det, der skal ske. Så, jeg glæder mig til at tage de her tanker med videre, dels ind i litteraturen, hvor jeg lige nu så sidder og leder efter et forlag til min bog Jobcenter i krise, dels til møder med folketingspartier, og dels hos jer, som forhåbentlig vil være med til at skubbe til ideen. Er den perfekt? Overhovedet ikke. Er det det bedste alternativ pt? Det tror jeg. Så tak for jeres input gennem tiden, tak fordi I har lyttet til det her, og tak fordi I aldrig giver op. Man fristes til det, ikke mindst når man oplever politisk fastholden i elementer, som bevisligt ikke virker. Men jeg tror på, at vi har manglet en alternativ løsning, som man kan mødes om på tværs. Og jeg håber, at restitutionsforordningen kan være den løsning. Så jeg håber med et langt, langt bedre år end det foregående, så håber jeg, at det er den her vej, vi kan gå.